velkommen til Analysere de kendte. Nej, det var sjovt. Jeg vil bare lige give min evaluering af nogle kendte YouTube-kanaler. Og ja, det vil nok være en ny episode, jeg starter på. Og jeg starter med Mikkel Bøtkjær Pedersen, også kendt som Coolage Brothers. Jeg synes klart, at det er en kanal, I skal gå ind på, hvis I gerne vil have et lille grin, for jeg synes, han er rigtig fed. Det er fedt at se hans video, fordi man kommer altid til at smile eller grine, eller ja, lige meget hvad for nogle videoer du ser med ham, fordi han er så skide hamrende sjov. Altså, for eksempel han laver Skype, altså. Det gør nogle videoer op, og han snakker på Skype. Hvordan fanden kan det være sjovt? Men ja, det er sgu lige meget, fordi han gør det sgu til sit eget, og det bliver fucking fedt så. Og ja, jeg synes jo egentlig bare lige, du skulle gå ind og tjekke hans kanal, fordi han er så fucking fed. Og ja, jeg håber, at I kunne lide den her video. Og så håber jeg, at der måske er nogen, der skriver kommentarer, at de gerne vil have flere anmeldelser, så kan I finde ud af nogle fede YouTube-kanaler og så videre. Men jeg synes helt klart, at I skal ind på Coolage Brothers Mikkels kanal,